Hej og velkommen her til Stenballegård til medlemsmøde. Jeg kan desværre ikke deltage i dag, men derfor synes jeg jo ikke, I skulle snydes for en lille hilsen fra mig alligevel. Men heldigvis så er Anders og Birgitte her, så vi er godt repræsenteret for bestyrelsen og på medlemsmødet her i Horsens i dag. Men jeg vil gerne lige fortælle jer om, hvad vi går og pusler med i bestyrelsen, og hvad vi egentlig går og laver. Og det er jo sådan, at vi har et årshjul i bestyrelsens arbejde, kan man sige, at vi mødes hver måned til bestyrelsesmøde i efteråret og foråret. Og hen over sommeren, der holder vi ferie, eller der holder vi ikke nogen møder, og lige omkring vinter gør vi heller ikke, eller juletid. Men ellers så mødes vi hver måned, og der har vi jo sådan en fast agenda med, at jeg som formand fortæller lige, hvad jeg har fået af indkommende mails, og der berører selskabet. Og så er min opgave selvfølgelig at holde styr på tropperne, men det er jo heldigvis nemt, fordi det er en super dygtig og god bestyrelse, vi har. Men så har vi jo så Birgitte, der er næstformand, og hun, udover at varetage den funktion, så står hun også for vores bogsalg på hjemmesiden. Og det er jo sådan, at vi har fået et nyt arkiv op i Hørsholm, som Birgitte sammen med Michael styrer og holder styr på. Udover alle vores bøger, så har vi jo også en masse materiale, vi har fået gennem årene og samlet sammen. Så det er lidt et unikt arkiv, og der har vi fået nogle rigtig gode forhold deroppe, og tørre forhold, efter vi blev sagt op vores forrige lejemål. Så har vi jo Anders, som også er i dag, og Anders er vores eventmager, eller eventmanager, eller hvad hedder det, sådan noget, hvor han sørger for at arrangere alle de her medlemsmøder, et kæmpe arbejde, og få foredragsholdere ind til at give medlemmerne en oplevelse og gøre os klogere på de forskellige emner, vi nu bliver præsenteret for. Anders han sørger også for at udsende vores dagsorden til vores bestyrelsesmøder og skrive referat. Og så har vi jo Gorm, der er vores kasser, og han holder styr på økonomien og vores medlemstal. Og nu er det jo desværre sådan, at medlemstallet er nedadgående. Jeg tror, vi har haft 25 udmeldelser i år, og det er oftest begrundelsen, det er, at folk er blevet ældre og overgår ikke at køre til de her arrangementer mere. Og det er jo selvfølgelig lidt trist, og vi er ikke den eneste forening eller selskab, der kæmper med faldende medlemstal, nu når der er så mange konkurrerende medier som sociale medier, og jeg ved ikke hvad. Så det er en udfordring for os, og med faldende medlemstal, så kan Gorm jo også godt se, så er det jo et spørgsmål om tid, hvornår vi løber tør for penge. Så jeg vil opfordre jer til at snakke med kollegaer, familie og venner om at melde dem ind i Dansk Vestindisk Selskab. Og vi prøver også nu med de her videooptagelser og også at optage medlemsmøderne så vidt muligt, så man kan følge med derinde, hvis man ikke har mulighed for at komme til mødet. Plus at man så får medlemsbladet, og så på den måde håber vi, at vi kan holde på medlemmerne. Så har vi jo Michael, der skriver vores magasin og redaktør på det, gør et kæmpe arbejde der for at sørge for et spændende blad til medlemmerne. Jeg synes altid selv, det er en fornøjelse, når bladet kommer, og læse det. Og hvis I har noget, I har lyst til at skrive om eller dele med resten af selskabet, så skal I endelig skrive til Michael, hvis I har noget på hjertet, der skal med i bladet. Så har vi jo Merete, og Merete hun er primus motor på festivalen 27, som løber af stablen fra 12. juni til 26. juni, mener det er næste år. Og det er jo også sådan, at vi har kvartalsvis møder med vores søsterselskaber ude på St. Croix og St. Thomas. Og det har vi haft sidst her i marts, og de har meldt tilbage, at de vil regne med at komme mellem 20 og 30 medlemmer nede fra øerne næste år. Så nu kan vi gå i gang med at lave budgetter og søge midler hos de diverse fonde, fordi det er ikke helt billigt at have de her arrangementer. Og indtil videre har vi været heldige at kunne samle penge nok. Men hvis I allerede også nu ved, at I kunne tænke jer at være vært for nogle af vores medlemmer ude fra øerne, så tænk over det nu. Der kommer også noget mere om det i bladet senere på året.
Men vi skal jo have værtsfamilier til alle de her gæster, der kommer, således at vi ikke skal sende dem på hotel. Så har vi Anne, som har været i bestyrelsen og i selskabet i mange år. Hun er jo en slags næster for selskabet, for hun har en masse viden omkring øerne, og så den trækker vi jo meget på i vores bestyrelsesarbejde. Når der er noget, vi ikke kan huske eller ikke ved, så har Anne som regel altid noget input. Og ude fra øerne, der har vi jo så Anna Monika. Hun er jo også med i bestyrelsen, men sidder det meste af året ude på St. Thomas, hvor hun arbejder for Stjernegård rejser og er guide derude. Men hun er ligesom også vores livsnerve, eller livslinje til øerne, og gør et kæmpe stykke arbejde for foreningen derude. Ja, så tror jeg kom hele vejen rundt. Jeg håber, I får et rigtig godt møde i dag, og jeg glæder mig til at se jer næste gang.